Morten, er han nordjyde? Ja, så jeg ved ikke, hvad du kender er, fra... hvad der er fra kriterierne for at være med i bogen. Nej, jeg kan se, der hvad er vil du formode? Fordi at, sådan en som Dan Jørgensen er jo heller ikke oceaner, men nå, det troede jeg, han er fynbo. Kender ja. Ham? Jamen, så er jeg helt lost. Så må vi jo spørge Søren, hvad meningen er. Det vil sige, at det ved men du ikke, men hvad synes du om bogen i det hele taget? Jeg synes, det ser rigtig flot ud. Jeg glæder mig til, jeg håber, jeg får et eksemplar af den af Ulrik. Af Ulrik, altså forlæggeren. Ja. Men jeg går ud fra, at det er fordi, jeg har en tilknytning til Aarhus, så det er nok en bog, jeg godt selv kunne tænke mig at skrive, tror jeg. Ja. Nu er jeg selv aarhusianer med stort dobbeltlag. Hvad så føler du dig lidt skuffet over, at du ikke er med til det? Nej, det gør jeg ikke. Jeg er misundelig på at have lavet det. Ja, så hende her, hun er i hvert fald fotomodellen. Hun er aarhusianer. Hun kunne da godt lige have vist sig i dag. Og pyntet lidt på selskabet. Så sin kæreste med, jeg har givet et nummer. I er meget smukke i forvejen, synes jeg, alle sammen. Det er så min lillebror. Ja. Jeg er også aarhusianer. Jeg er heller ikke med i bunden. Jeg er heller ikke kendt. Ej, der er en vis Candice tilbøjelighed i den, ikke? Ja, det må man sige. Det er. Men meget, meget, hvad skal man sige, en bred repræsentation, synes jeg. Det er krimiforfatteren. Hvad er det, hun hedder? Ekholm. Ja. Som har skrevet manus til den der serie, der går på TV2. Altså, det eneste, jeg kan se, at kriterierne er, det og er noget med forbindelse også med Aarhus, ikke? Jo, plus, de har en relation, at de er under de har en 50, mening, ikke? De har en mening om Aarhus. Egentlig sjovt, de kender til intervjuernes Malmros. Ja. Hvis Malmros er for gammel. Jan Lett er der ældre. Ja, Jan Lett er der også gammel. Men jeg tror det der holder, det er, at det muligvis er mange af dem er journalister, eller nå, har politiske relationer til nogle ting her i byen. Men sådan en som Jakob Havgaard vil også være oplagt. Ja. Nej, Jakob bor i Silkeborg nu. Jo, men han er fra Risskov. Jeg går hen og spørger. Forlaget og Søren Højlund Carlsen og David Bering var med til at fejre udgivelsen af Aarhus i Hjerten. En bog, som vi er meget stolte over at sende på gaden i dag, her i Aarhus. Vi skulle faktisk have udgivet den i morgen, men som mange af jer måske ved, hørt eller så var bogen i aftenshowet i går, flankeret af Søren Højlund og Bjørn Lomborg og Morten Albæk. Og det fører så til, at vi fik nogle forespørgsel i dag fra den lokale boghandler, som sagde, at de godt nok ville have rundt i hjertet ved ikke at sælge den her bog, når folk nu ville komme rendende af. Og så kunne vi jo heller ikke andet end at sige, så skynder vi os ud lige i dag i stedet for. Og det gør også den her reception meget mere autentisk. Så er vi her på udgivelsesdagen frem for dagen før. Jeg vil gerne sige tak til Søren og Dale, fordi at forlaget har fået lov at være med til at udgive. Jeg kan ikke se det lige nu, men jeg skal lige dernede. Sikrer man jer, når jeg siger tak, og så er jeg også. Vi fik i sin tid en henvendelse fra Søren og David, om vi synes, det her projekt var en rigtig god idé. Og det kunne jo med det samme sige, at det synes vi, det er og var. Og så måtte vi ellers vente på, om Søren og David så også synes, at Turbine Forlaget var et godt sted at udgive bogen. Og det valgte så at det synes de, og det er vi så er som sagt glade og stolte over at stå med i dag. Søren vil få ordet her lidt senere, og så skal han nok forklare jer meget mere om, hvad bogen er. Så det vil jeg ikke gå i detaljer om, men jeg kan sige, at det er en bog om en by i hjertet, som jeg står på bagsiden, og som jeg kan stå og læse lige her. Og vi er forberedt, så er det på bagsiden.
Og det er jo ikke mindst en portrætbog, både i tekst og fotos. Og som I kan se rundt om i lokalet, så har David Bering i dagens anledning og i anledning af generelt fået fremstillet nogle utroligt flotte storeformats udgaver af udvalgte fotos fra bogen. De står sådan lidt skjult rundt omkring bag lidt af hvert. Jeg håber, I vil tage tid til at gå rundt og kigge på, og jeg er sikker på, at hvis man kan fange David, dem af jer, der ikke kender ham i den blå skjorte derovre, så vil han også gerne fortælle lidt om arbejdet med bogen. Søren han sagde til mig, at når jeg nu skulle sige velkommen, så skulle jeg, du skal altså ikke være for meget købmand, sådan han sagde. Men jeg vil nu alligevel sige, at bogen kan købes over hos Nadja herovre, hvor jeg peger over bag den træet. Og den koster normalt 300 kroner, og man kan købe den i dag for 200 kroner, undskyld så. Det var vist velkomsttalen. Jeg har lige en enkelt lille ting mere, Søren og David, hvis I vil komme herop, så har jeg faktisk en gave til jer. Nej, fordi jeg har en lille historie om jer og bogen. Eller to faktisk. Søren og Søren, I fortjener en gave. Forlaget har købt en flaske cognac til jer. Og jeg skal både forklare, hvorfor I får en flaske cognac, hvorfor jeg kalder dem Søren og Søren. De her to friske unge gutter, de kom op til møde, da jeg sagde, at vi har fandme fået en aftale med dronning Margrethe. De var meget sådan seje, og det skulle den om igen, det var da for penge. Ja, det var på Amalienborg, og det skulle de nok klare. Så kom de hjem, og det var gået rigtig, rigtig godt. Jeg spurgte hjem. Og de var lige ved at blive sådan lidt, når man så først kommer derind, så begynder omgivelserne alligevel at tynge en lidt, og man får lov at sidde og vente en time eller to, før dronningen så kommer frem. Og når hun så endelig kommer, så er de så alligevel blevet sådan tilpas nervøs. I hvert fald en af dem, at efter Søren har præsenteret sig som Søren, og bukket og rigtig nok vidste, om man skulle, vælger David så også at præsentere sig som Søren. Så når jeg i dag så skriver til en taler med dem, så er det altså Søren og Søren. Og det har nogen af jer måske set på Facebook, at David også er begyndt bare at omtale mange skridt som Søren og Søren. Cognac, det har faktisk lidt med bogens grafiske design, Jørgen Rasmussen, at gøre, fordi da vi nåede så langt, at vi skulle til at tage en forside, så sad vi tre og blev enige om, at det skulle være en cognac på noget. Og det sad noget, vi ikke så meget længere, og jeg gik ind til Jørgen og sagde, jeg har fundet ud af, at forside skal være, det skal være sådan noget cognac på noget. Og jeg har sjældent set en så desorienteret grafisk designer, som vi jo hverken ville sige ja eller nej til at lave det, men det var et stort spørgsmålstegn. Og vi vidste ikke selv, hvad det var. Det var noget med læder og aksesejl eller noget. Og det er slet ikke det, det er blevet, og vi er meget mere glade på, hvad det er blevet. Men jeg synes alligevel, at der skulle gå et cognac ud af det. Så det er så blevet til gaven for Bruno. Og jamen, så vil jeg bare igen sige tak, fordi I er kommet, og tillykke til jer så. Og så håber jeg, at I alle sammen vil forsyne jer for øen herinde af vodka og tøj. Tak fordi I kom. Jo, nu er jeg sådan gerne sige noget. Vi kan lige så godt få overstået alle taler med det samme, så ungerne kan komme ud og række efter. Jeg vil gerne sige tak, fordi I er kommet i dag, og tak er faktisk også det centrale ord i det, jeg godt lige vil snakke om. For uden det skal komme til at lyde som en Oscar-taler, så er der mange mennesker, som jeg har et stort behov for at sige tak til i dag. Så bær over med min taknemmelighed de næste par minutter, for den er faktisk ret stor. Først og fremmest tak til jer, fordi I dag er kommet for at fejre bogen med David og jeg. Det tror jeg taler for os begge to, når det varmer langt ind i vores lune kaffefarvede sjæl. Og rent personligt så vil jeg også starte med at sige tak til min marker i det her projekt, min fotograferende ven, David. Jeg kan heller ikke se, at den gemmer dig, når den bliver rost. Når vi står her i dag med den færdige bog, så synes jeg, at der er grund til at rose mig. For jeg vidste, at hvis du var med, så ville det blive den smukkeste og flotteste fotobog, landet længe har set. Og jeg fik heldigvis ret. Jeg er så glad for, at du sagde ja, David, da jeg første gang luftede ideen for dig for snart lang tid siden. Alt for lang tid siden. Og typisk dig, så tænkte du ikke nærmere over det. Det kan så være, at du har fortrudt det siden. Men du sagde ja med det samme, og tog ideen til dig som din egen, og siden har det været en fornøjelse at arbejde side om side med dig. Og så vil jeg skifte.
Tidligere har jeg og David mest arbejdet sammen om, skal vi sige, sådan mindre lystbetonede projekter i kommunikationsbranchen. En slags opgave, hvor man skal interviewe en elektriker, og David skal tage et billede af et nyt alarmsystem. Det har været rart og godt og trygt, for man ved altid, hvad man får fra dig, David. Man får det bedste, og det er altid en ypperlig kvalitet. Men her har vi jo arbejdet med vores helt eget hjertebarn, og jeg er dybt imponeret over din ildhu, dit engagement, der jo nogle gange nærmest er skræmmende. Og ikke mindst er jeg imponeret over slutresultatet fra din hånd. Du er en mesterfotograf, der fortjener hver en af de mange roser, du heldigvis allerede har fået for billederne, og jeg er stolt af at have lavet den her bog med dig. Men fotos gør det ikke alene, sådan en bog her, som står foran os, skal også pakkes ind, og det har grafikeren Jørgen Rasmussen stået for. Hvor er du, Jørgen? Der er ingen, der vil vide. Tak, Jørgen, for dit fine layout og din norske kreativitet, som du så gavmildt har lagt i projektet, som var det dit eget. Og tak for din tålmodighed, når David og jeg mente, at der var flere fluer, der skulle klippes, end godt var. Det var også en mand, der hjalp til, at der ikke var alt for mange ting og detaljer på din blog i nye Jesper. Og nu har Jesper også gemt sig. Men I har set Jesper før, vores redaktør på Turbine, der straks troede på ideen, at vi forlagde ham over billige boller og billig kaffe hos Turbine, for der går alle pengene ned i bøgerne. Og jeg synes ikke, vi var så kostbare, som Jesper blev udtryk for. Jeg synes faktisk, vi var ret villige til at komme ind i varmen nede ved Turbine. Men Jesper, det har været en udsøgt fornøjelse at arbejde sammen med dig, opleve dit engagement i projektet, og selvom du skulle på barsel midt i hele, så kunne du alligevel ikke lade være med at følge med og blande dig fra sidelinjen, selvom du også har super kompetente og gode kollegaer nede på Turbine, som det også har været en fornøjelse at arbejde sammen med, Ulrik og Marie blandt andet. Og endelig, så de vigtigste mennesker, som vi skal sige tak til, det er de mange medvirkende. 15 mennesker i alt, der har stillet op og fortalt om deres yndlingssted i Aarhus, og som er blevet fotograferet med alt, hvad det indebærer af stor tålmodighed og logistik. Nogle er her i dag. Peter og Bjarne har vi set, og tak fordi I er kommet. Men det er selvfølgelig ikke alle, der sådan kan dumme ned i Aarhus sådan en hverdagslykkelig onsdag eftermiddag. Men de ved alle, at vi er meget taknemmelige for deres tid, deres ord, og ikke mindst deres tålmodighed og åbenhed. Og det har været en givende og stor oplevelse at tale Aarhus med så mange forskellige mennesker, som alle har noget på hjertet, og som også gerne vil gøre. Vi skriver i forordet, at man ikke kan elske en bog, som man elsker en kvinde. Men jeg håber alligevel, at man kan sige tak til en by som. Hvor er det nu? For mit sidste tak er til Aarhus, byen, der betyder så meget for så mange. Bare se på vores bog. Og der er ikke mange byer, der som Aarhus taler til følelserne, om det så er de positive eller de negative. Aarhus lader sjældent mennesker uberørt, om man så blot er på gennemrejse i livet eller flytter tilbage for at bo og arbejde, så betyder byen ofte noget andet og mere end blot mursten, asfalt og tegltag. Jeg ved ikke, hvad det helt nøjagtigt er, og hvorfor. Det er jo forskelligt fra menneske til menneske. Men det er noget, den her bog også handler om. En stor del af grunden til at lave den her bog har været at udforske og afsøge, hvad en by og steder gør ved indbyggerne, og hvad byen giver tilbage til sine borgere. Og det har også været bogens ambition at kratte lidt i det faktum, hvorfor vi er så mange, der får sommerfugle i maven og fredfyldt smil på munden, når vi kommer med toget trillende ind til banegården under Ringgadebroen, eller læser om endnu en AGF-sejr og Peter Gravlund på en netcafé på den anden side af kloden, eller måske går ned ad Aarhusgade i København. Men først og fremmest handler bogen om 15 steder i Aarhus, og om 15 mennesker, der bærer Aarhus i hjertet, og tak igen til jer, fordi I ville være med. Og tak til jer, som er dukket op indtil nu for at fejre den her bog sammen med mig, David. Tak for det.